Når jeg tænker på Renault og elektrificering, så er det udelukkende Zoe, den her lille elbil, som blandt andet i København bruges som delebil, jeg tænker på. Men Renault vil rigtig gerne udbrede det elektriske, og det er også nødvendigt i forhold til at overholde EU-reglerne for emissioner. Og med det, der kommer der nu en hybrid og to plug-in hybrider fra Renault. Hybrid, det er Clio, som kommer med 140 hestekræfter, og når det kommer til PHEV'erne, jamen så er det Captur og Megane, det går ud over, som kommer med en systemydelse på omkring 160 hestekræfter. Først så skal jeg prøve Clio'en. Jeg kender den nye Clio som en både komfortabel og rigtig moderne minibil med en fed indretning. Det er ikke en af de biler i klassen med absolut bedste pladsforhold, men vi er jo vant til, at prisforholdene er rigtig fine. Og nu er det jo altså første forsøg for Renault med det her, så jeg er sådan lidt usikker på, hvor mange kunder man får ind i butikken, så er vant til at se en Clio til 150.000. Det må jeg sige, jeg er ganske imponeret allerede efter at have kørt en kort tur på, hvor godt hybridsystemet fungerer i den her lille Clio. Det er noget anderledes, end det er i Yarisen. Det er bygget op sådan på samme måde med en sugemotor, altså en benzinmotor uden turbo. I det her tilfælde en 1,6'er med lige omkring 90 hestekræfter, så det er altså ikke der, vi rykker. Men de to elektriske motorer, og der er altså to, jamen de har altså til sammen 50 hestekræfter. Der er ikke nogen kobling i gearkassen for eksempel. Det er den lille elektriske motor, der sætter i gang. Og så er der ellers hybriddrivlinje, der bare klarer sig selv for resten. Der er fuldstændig typisk, som der er, en trinløs automatgearkasse, og den har 15 køreindstillinger, så den cykler rundt i alle de indstillinger, der er mellem elektrificeringen og det at køre med brændstofmotor. Og ja, meget af tiden, især inde i byen, jamen der vil man jo opleve at køre på ren strøm. Og jeg kan så også følge herover, hvor meget jeg har. Og nu har jeg cirka 25%, og det gør så, at jeg faktisk ikke får lov til at køre på strøm. Så er det altså primært benzinmotoren, der skal fodre de elektrificerede dele af bilen. Men det, der gør forskellen i forhold til Yaris, jamen, det er jo, at der altså er en spand ekstra hestekræfter. Og det gør altså, at Clio umiddelbart føles ganske livlig, især sådan fra stående start, og når jeg bare skal have en overhaling foretaget. Fordi vi er altså på trods alt 140 hestekræfter, og det gør en forskel. Og køreegenskaberne, jamen det er og forbliver ganske, ganske fine i en bil som den her lille nye Clio. Men nu skal jeg ud og prøve en af de to andre, altså dem, hvor Renault har sat lidt mere strøm til, hvor batteriet er meget større, og du kan lade den op. Det, der først og fremmest slår mig ved den nye Captur plug-in hybrid, det er, hvor utrolig støjsvag den her drivlinje er, og hvor lækkert overgangene mellem at køre på benzin og køre på strøm egentlig er. Fordi selvom jeg jogger speederen i bund, og den er nødt til at vække benzinmotoren, jamen, så foregår det simpelthen så smidigt, at jeg næsten ikke lægger mærke til det. Og det samme med altså overgangen til den anden side, hvor vi begynder at køre på strøm igen. Men det er mange kilo, der ligger i den her. Så 160 hestekræfter, jamen, altså, det er ikke noget, der kommer til at føles som om, at man sidder ombord på et eller andet rumskib. Men det er en helt udmærket ydelse, og den føles også kvikkere, vil jeg sige, end for eksempel Kia Niro plug-in hybrid, som altså har lige omkring 20 hestekræfter færre at gøre godt med end den her nye Captur. Og i forhold til Clio, som jeg altså lige har været ude at prøve, som har 140 hestekræfter, så skal man heller ikke regne med den store forskel. Det skal man til gengæld i den måde, man kører bil på, altså den køreoplevelse, man har. Fordi hvor Clio'en jo ikke er tilføjet ret meget vægt, den nye Clio hybrid, den vejer cirka det samme som en diesel, så det ændrer altså ikke køreegenskaberne. Her i Captur plug-in hybrid, der er der altså rigtig mange ekstra kilo, specielt fra batteriet selvfølgelig. Og det ændrer altså i negativ retning de køreegenskaber, som jeg kender Captur for, som er ultra komfortable og ganske lette. Nu føles den altså lidt som at køre en større bil, men værst af alt synes jeg, at den arbejder slet ikke på samme fornemme måde med vejen. Altså, når jeg kommer ind over bump som det der, som i den almindelige Captur med benzinmotor ikke ville være noget større problem, jamen så går den altså over til at være sådan lidt, lidt for ujævn i det hele taget, og den hopper lidt for meget rundt, synes jeg. Men 260.000 kroner
koster den altså, så man får forholdsvis meget SUV for sine penge, og det er jo det danske afgiftssystem, der er med til at gøre, at prisen er på det niveau. Veludstyret bil, rummelig, stærk drivlinje, uden at det ligefrem går amok i hestekræfter. Og i forhold til Clio, så tror jeg på en større popularitet for den her plug-in hybrid fra Renault.